næsten 2 år siden, jeg var så tæt til død, at vi skulle flyve til England til at have jul med familien. Og så fik jeg var fuldstændig, jeg kan ikke trukke vejr. Og så kommer ambulancen til vores hus, og de kunne ikke finde ud, hvad det var. Så de tog mig til sygehus, hvor jeg fik et scan på min lunge. Og så fandt de ud, at jeg har en blodprop. 2 blodprop, en i hver eneste lunge, som var så stor som golfballs. Og så lægen kom ind, jeg tror, jeg var bare forkølet eller en lungebetændelse, men lægen kom ind, og han virkelig lavede os til bange. Han sagde, du skal være død, du kan ikke overleve det her. Så viste han os den billede, og sagde, de 2 sår ting, de er blodprop. Du kan ikke overleve, jeg kan ikke forstå, hvorfor du stadigvæk er her. Så blev vi en lidt bange, det var i Køge. Så skal jeg lige med det samme ind til Rigshospitalet, til hjerteafdelingen der. Og så på vej ind i ambulancen, jeg kunne mærke, at jeg blev svær og svær og svær. Så pludselig jeg vågnede op, og så var det var 2 ambulancemænd, som arbejder på mig, og jeg har ledning og rør over det hele, og de sagde, de tabte mig. Jeg mærkte ikke. Den eneste, jeg mærkte i den der tidspunkt, at jeg spørgte Jesus, skal jeg dø, skal jeg hjem? Og han sidder ved mig i ambulancen, det var min oplevelse, han sagde til mig, du skal ikke dø nu, du skal leve en lang liv. Du er ikke færdig til at tjene mig med dit arbejde. Og så i min egen ånd, jeg faldt helt til ro. Og så vågnede jeg op igen, og jeg kan sige, at de var helt i panik, og ambulancen kørte så stærkt. Så kommer jeg over det. De kan ikke forstå, hvorfor de 2 blodprop gik væk og forsvindet. Så har jeg ikke haft det problem siden, og det var 2 år siden. Men det var lige der i ambulancen, Jesus mødte mig og sagde, nej, det skal du ikke. Og når han talte den år, så kommer fred over den frygt, jeg har.